Kevin og Jannik er lige blevet gift. Selvom Kevin i folkeskolen mobbede Jannik, har de to nu fundet sammen, efter at Kevin kom ud for et uheld, som gjorde ham lam fra halsen og ned, og som fik konen til at gå fra ham. I dag kommer parrets nye au pair, og fortidens synder synes at være glemt. Sådan er det med kærlighed på trods. Der er absolut ingenting, der kan sammenlignes med at være blevet gift. Er ikke rigtigt, Kevin? Skat? Hvad? Han er emotionel, sendt en ordentlig tur i canvas. Det er også klart, altså når han har sådan en krop, der er lige til at smuge, så er det lidt svært at håndtere, når det er sådan, at det sker noget godt for en. Så du... Så. Det er tidligt om morgenen på en spændende dag for det nygifte par. Jeg synes, vi skal have dig parkeret ude ved dør. Så kan jeg også holde øje med, hvornår samtalen kommer. For i dag ankommer Janniks nye au pair, som Kevin har bestilt til ham i bryllupsgave. I dag, så er der fandme bare dobbelt op på alt det gode. Så kald dig lige, hvis der er noget. Ikke endnu. Mens Kevin venter spændt ved døren, får Jannik endelig lejlighed til lidt mig-tid foran computeren. Altså, jeg skulle også have noget at fordrive tid med, når der sådan ikke gik rundt herhjemme, og så på et tidspunkt, så spurgte Kevin mig så ikke, hvorfor fanden hopper du ikke ud og køber lidt computerspil? Jamen, Kevin, skat, bamse, jeg er jo ikke kongens mønt. Så flipper han bare sit kreditkort frem, der har nu. Skat, vi aftaler, du kalder bare lige, hvis der er noget, ikke? Altså... Man kan jo sige, at hans hoved fejler alt muligt, men det gør hans hjerte satme ikke. Kevin og Janniks stormende forelskelse er ikke faldet i god jord hos alle. Hej, og pludselig dukker der et spøgelse fra Kevins fortid op. Ej, Kevin, han er jo virkelig vendt ryg til sit gamle liv. Kevin? Højt på strå i en IT-virksomhed og sådan noget, og så er ulykke, ja. Snakker vi jo ikke rigtig om. Jamen, han sidder inde i stue. Og så derefter, så er han der virkelig klippet forbindelse til sin fortid. Du kan sende alle de folk, du overhovedet kan komme i tanke om. Det var med statsbemyndelse og sådan noget. Ja, det kan du ikke gøre noget med. Det var dig, der skrev fra ham. Heldigvis takler Jannik situationen. Han har aldrig nogensinde været mere lykkelig. For i dag er der langt vigtigere ting på programmet. Det er nu blevet eftermiddag, og mens Kevin stadig venter spændt foran døren, får Jannik sig lidt at spise midt i computerarbejdet. Mørket er faldet på, og indenfor i det lille hjem venter Kevin og Jannik stadig på den au pair, som Kevin har foræret Jannik i bryllupsgave. Så er lyset over land. Hvad fanden er det? Men der er opstået et lille problem. Fy for helvede, Kevin. Du ved fandme også godt, jeg ikke dur til det tis der. Så kan vi næsten ikke være bekendt. Hvad gør du? Kan du ikke bare... Hold dem. Kan du holde dem? Yes! Jeg skal da godt nok lige love for, at vi fik hele pakken med ham Samson. Hej. Men Kevin, han har også en eller anden ting med de afrikanere mænd der. I'm very happy to see you. We are very happy to see you. Yeah. So, come this way, and I'll show you where we live. This is the kitchen. This is Kevin. He lives here also. He loves golf very, very much. Yes. Det viser sig dog snart, at ikke alt er i orden omkring Kevin og Janniks nye au pair. Det var da måske også dumt af mig, at jeg ikke lige har stukket en finger i jorden. Han sad jo bare mult, fordi han ikke var med. Okay, det er måske ikke lige mig det her, altså, men... Vi tager det lige en fræk drejer. Ikke mindst for Kevins skyld. Man må jo lære at sluge sine kameler, når sådan man er blevet gift.
Der er også mange ting, han skal vende sig til med mig. Hjert og guld. Det er dagen derpå, efter Samsons ankomst til det lille hjem. Og ved morgenbordet har Kevin og Jannik gode nyheder til den nye au pair. Here you go, Samson. Tak. Hope you're comfortable. Kevin, det er fordi, jeg vil fortælle Samson, at vi faktisk har besluttet os for at beholde ham. We are going to keep you. Yes? Altså, jeg forstår godt dansk. That's just perfect. Skål. Oh, we are going to have such a good time, you and me. Kevin, you and me are going to have such a good time. Hvad er det, du siger? Samson, not now. Se med i næste uge. I have to hurry, yes. Når Kevin, Jannik og Samson får et ubehageligt besøg fra kommunen. Og der er han. Det er kærlighed på trods. Tjus over.